og velkommen til Hej og velkommen til Supersnak. Til Supersnak, ja. Med Marvel Morten og Kim Helt alias Morten Søndergaard. og Kim Skov. Ja. Sådan kommer man i gang med programmet, Simpelthen. ikke? Du bliver bare sådan lidt pas, fordi der er video på i dag. Ja, jeg kan ikke tåle at være lidt til lus, simpelthen. Supersnak, det er et podcast. En videopodcast i denne omgang, som en lille sjov sommerforsøg. Ja, men hvor vi snakker om superhelte, især superhelter i tegneserier, men også superhelte i populærkulturen generelt. På film, som der jo er blevet meget populær her de sidste par år, til min store forundring. jeg er stadig ikke kommet over det. Ja, og stadig lidt paf. Så pludselig, når man kommer til et selskab, så ved folk, hvad man snakker om. Det er stærkt ubehageligt. De ved, hvem Iron Man er, hvem Ant-Man er. Hvem... Det er virkelig mærkeligt. Det er virkelig mærkeligt. Nå, anyway. Vi sad her på Steg, Morten, og snakkede lidt om tegneserier og sommer og den slags. Ja. Og så sagde jeg, faktisk som jeg, hey, det er et podcast. Lav sådan et Kim arbejder altid. Ja, skål. vi bør lave sådan et lille frisk sommerpodcast om nogle af de tegneserier, vi hver især glæder os til at læse i sommerferien. Ja, jeg har hørt nogle af de 5 tegneserier, som jeg er sådan tegneserieforløb, som jeg er i gang med for øjeblikket. Ja. Nej, ja, altså ikke noget, man glæder sig til. Bare sådan en pligtlæsning? Eller? Ja, noget af det er lidt pligtlæsning. Okay. Nå, men jeg har 5 med, og du har 5 med. Ja. Jeg er i hvert fald interesseret i at høre, hvad vil du gerne læse i sommerferien? Jamen, og er det noget, jeg også skal læse? Skal jeg ikke ud med noget? Ja, gør det. Jeg er i gang med at læse afslutningen på Darkseid War, som Jeff Johns har været i gang med i over et år, faktisk. Over et år i Justice League-bladet. Det har jo senere vist sig, da den startede, var jeg ikke klar over det, men nu har det jo vist sig, at det er jo sådan hele optakten til Rebirth, som han åbenbart har spredt omkring med detaljer og så videre gennem de sidste års tid eller 2. Hele afslutningen på DC 52. Ja, eller forsøg på en udgang at lappe sammen på de stumper, der er tilbage af det smadrede og knuste univers, der ligger blødende på vores fødder, simpelthen. Er det godt? Jamen, jeg kan rigtig godt lide Jeff Johns. Jeg kan godt lide ham, men altså, det er okay. Det er okay. Men det er ikke det bedste, han har lavet for Justice League. Han har faktisk skrevet samtlige numre af Justice League, og han stopper med nummer 50, hvor det hele bliver afsluttet. Så jeg har faktisk ikke læst afslutningen på den endnu. Men jeg ved jo, hvad det ender med, og det ender med Rebirth og så videre, og ja. Det følger altid med i sådan en hovedkronologiserien i diverse superhelte-universer. Jeg læste de første 20-25 numre af Justice League, og så gik det lidt stå, men burde jeg gå ud og samle dem? Ja, nej, altså jeg vil sige, det var det sjoveste, det var da Crime Syndicate dukkede op. Mm-hmm. Og den onde udgave af Justice League, det var faktisk en meget morsom periode. Ellers har det været lidt op og ned. det lyder mere som pligtlæsning, men jeg tror det er der også lidt. Nu kommer Rebirth, og hele DC starter forfra. Så, ja, men altså, nu har jeg ikke fået læst Rebirth nummer 1 endnu. Men det, jeg har læst af det, og set på nettet, så giver det lidt bange anelser. Og jeg ved, du har læst. Jeg har læst. Du har læst det digitalt, nemlig. Skal vi lige tage Rebirth i de 2 minutter? Skal vi lige tage Rebirth? Det er et tidsspring. Lige 2 minutter. Ja, okay. Det ligner desperation. Jeg troede ikke, at jeg kunne blive hissig over tegneserier mere. Jeg troede ikke, jeg faktisk kunne blive... Du blev rigtig godt gammel. Nørd ophidset. Ja. Der er ikke noget som Wrath of the Nerds. Jeg tog mig til hovedet. De har... Okay. Spoiler. DC vil jo gerne... det er ikke gået så godt, det her New 52. Det kan vi alle sammen blive enige om. DC har smidt al deres kronologi ud med badevandet. De har smidt barnet ud med badevandet, det må man sige. Og det fungerer ikke, så nu vil de gerne føres tilbage. Til de gode gamle dage. Gode gamle, du kan ikke putte tandpasten tilbage i tuben, det kan du altså ikke. Og få, altså, de rigtige helte. Og DC kan jo noget med de store helte, Superman, Batman, jo, men det er også om, de vil tilbage til en tid, der aldrig vil komme igen, ikke? De vil tilbage til og det har de prøvet med Zero Hour og... men altså, populærkultur i dag, der er folk mere... de har læst så meget, så de er ikke... Det er ikke 1953, og de er alle publikum er 10 år gamle. Ja. Sådan er verden ikke længere. Anyway, det viser sig, at alt det, der skete de sidste, siden 52, hvad det 4 år siden, begyndte siden den serie, der hed Flashpoint, hvor helten lige pludselig blev 10 år yngre, og vi har haft det her 4 års tegneserie. Jamen, det skyldes... hold du godt fast, for det er så virkelig spoiler. Og luk nu, hvis du ikke vil høre det. Please, gør det. Og det er så tåbeligt.
Jeg kan næsten ikke få det over mine læber. Det er The Watchmen, der er bag det hele. Det er Dr. Manhattan fra Watchmen. Nej, det er også Watchmen, de andre. Ozymandias er også med og alt muligt. Og det bliver henvist til, Batman han finder sådan en lille badge med blod på. Altså den, det, som comedian havde på, da han blev kastet ud. Det er der Moores skyld, det hele. Det er sådan grundlæggende det, han siger. Ikke? Det er en kynisk englænder, der er skyld i af USA's tegneserie. De siger, at det har været dårligt de sidste 10 år. Der er så mange grunde til, at det her bare ikke er nogen god idé. Der er så mange grunde til, at det ikke er nogen god idé. Hvis jeg var Alan Moore, så ville jeg ligge rulle rundt og skrige af grin simpelthen. Altså, hvad han sikkert også gør. Det er simpelthen bare for morsomt, det her. Ja. Så Watchmen, som jo ligesom var en kommentar på DC Comics og alt det her, og også en måde at gøre, og nu skulle superhelte være realistiske. På 80'ernes politiske situationer og alt muligt. Et mesterværk og en god lille i sig selv afsluttet historie, som de så valgte at fortsætte for et par år siden med Before Watchmen. Det lavede vi også et podcast om. Og men altså, find på noget nyt. Find på noget nyt, og lad være at gøre det endnu mere kompliceret. Det lugter af desperation. Nu har I læst Rebirth, vil jeg lige sige. Og jeg normalt bryder mig ikke om nørder, der læser ting og begynder at køre videre. Det skal siges som det hæfte. Helt vildt godt tegnet. Rigtig godt fortalt. Virkelig, virkelig godt. Jeg var så, yes, det er Jeff Johns i sit S. Jeff Johns er en kompetent herre. Det er også derfor, det undrer mig, at han gør det. Jamen, men det er måske slet ikke ham, der har fået ideen. Jamen, det kan godt være, det er, men han laver jo ikke fortællelsen. Han laver det her indnummer, og så skriver han ikke tegneserier lang tid fremover. Nu skal han jo være den nye Kevin Feige på filmsiden. Så jeg vil gerne sådan sige, okay, men han er en af de få virkelig gode forfattere, så jeg stoler på dig, så umiddelbart ser det helt fucked up, men jeg skal nok stole på dig og læse det færdigt. Men det er ikke ham, der skriver kapitel 2. Han har bare lavet kapitel 1, som slutter med, hey, det er Dr. Manhattan. Ja, det er der Moores skyld. Men der er også hele den der diskussion om overhovedet at bruge Watchmen-figurerne og det der. Som, det er jo fuldstændig tåbeligt, altså. Jamen ikke bare, at det er tåbeligt, men det er også etisk problematisk. Nej, du vil lige sige til, at Watchmen er jo ikke Alan Moores reelle figurer, men de bygger på Charlton-heltene. Men man har alligevel ikke rørt dem i 20 år. Nej, det var Paul Levitz, der holdt hånden over dem simpelthen. Og lige så snart jeg forlod DC, så kastede DC så over dem. Med ikke noget særligt flot resultat. Nej. Nå, så DC Rebirth, jamen det skal og der er som sagt det Justice League. Jeg selvfølgelig skal læses. Og jeg glæder mig til det eneste interessante Rebirth, det bliver den nye forfatter på Batman, som jeg har store forventninger til. Er det Tomasi? Peter Tomasi? Nej, det er ham der King. Nå ja, Tom King, ja. Som der har det vi også ser det bunken komme igennem, der vi har lavet nogle fantastiske ting. Så har de hævet Superman fra før New 52 tilbage. Det glæder mig også til. Og bladre i. Ja, men altså. Ja. Det var bare et sidespring. Jeg håber virkelig på det bedste. Så, jamen, det er der sommerlæsning. Rebirth kommer nu, som jeg sagde før, du kan ikke putte tandpastaen tilbage i tuben. Man kan prøve. Ja, og det bliver en mis. Kommer ikke glad for at prøve. Skal jeg hive en tegneserie fra? Ja. Okay. Der kommer nemlig sådan, i slutningen af sommeren, så kommer der jo en filmbiografen, der hedder Doctor Strange, og det har givet mig rigtig meget lyst til at genlæse noget gammelt Marvel. Steve Ditko's oprindelige, Steve Ditko og Stan Lees første Doctor Strange tegneserie. Du slår deroppe på, hvor han tegner Loke, kan jeg se. Ja, men det er jo herligt tegnet, og jeg har læst det mere end en enkelt gang, men jeg har kun læst det i sort-hvid, faktisk. Nå. Jeg har sådan en Marvel Masterworks. Ja, men altså... Og jeg elsker Steve Ditko. Nu skal jeg se, om jeg kan finde en af de der sider, hvor han går helt amok. Altså, Steve Ditko's Doctor Strange. Det ser ud som om, det er det, filmen kommer til at handle om. Og vi skal også nok snakke Doctor Strange på et tidspunkt. Men altså, jeg synes det er fantastisk. Det må jeg jo sige. Det er fedt. Om så filmen... Altså, jeg ved, at Kevin Feige er meget stor fan af de gamle Ditko-ting, men om det kan lykkes dem at overføre illuminografien fra Ditkos andre dimensioner og spells til film, det er jeg meget spændt på at se. Det er fordi der er nogle ting, der fungerer kun i tegneserier. Kirby Crackle fungerer kun i tegneserier. Om de kan få de der dimensioner til at virke, men hvis de kan, så... Det ser lovende, og det ser spændende ud. Og med Swinton og Cumberbatch oveni, så kan jeg holde kæft, det er jo fanboys wet dream simpelthen. Det er godt det her. Men vi skal nok snakke meget mere Doctor Strange, når filmen kommer. Så vi laver en kæmpe gennemgang af hele Doctor Strange-serien senere. Du har også noget Doctor Strange med, kan jeg se? Ja, det er det nye. Hvor 2 gode hovedkræfter.
Ja, hvad vil du sige om den? Det vil jeg sige, at det er faktisk rigtig godt. Det er skide godt. Det er Chris Bachalo. Arne som forfatter, og så Bachalo som tegner. Og det er sådan en slags... de refererer Ditko, uden at de kopierer Ditko, og det synes jeg faktisk er rigtig godt. Dr. Strange er jo en serie, hvor Marvel har været lidt stemmudagtig over for den i mange år. Sidste gang de prøvede at gøre noget ved den, det var da Dino Straczynski prøvede at reboote den og lave den om til sådan en slags matrisk cyber space ting, som de har alle glemt alt om, gudskelov. Jeg havde glemt alt om det. Og det er det første regulære Dr. Strange-hæft i over 20 år. Og det er faktisk rigtig godt. Det er skide godt, og det her det er en af de der hæfter, som man skal samle op i hæfteform, altså 22 sider i gang, fordi Chris Bachalo, han kan ikke lade være med at sådan tegne hen over hele siden. Han bruger, der er masser af opslag. Det er, og hvis det er et ting, der er limet i ryggen, så kan det godt være svært at komme helt ind til. Det er sandt. Så det er faktisk en af de få ting, som jeg køber i hæfter og ikke i trade. Samme her. Og så er... det er godt. Ja, det er ganske underholdende. Min tur? Ja. En anden gammel kending? Ja, det må man sige. Astro City. Og det er jo altid godt. Det er lige meget hvad. Det er i hvert fald noget, jeg glæder mig rigtig meget til at læse. Astro City, Morten, kan du få sådan kort fortælle, hvad det er, så viser jeg til King of Astro City er jo, når man ser udvaret på dem, så tror man, gud, det er noget gammelt, kedeligt DC-crap. Og det er lavet med på den klassiske måde, men historien er bestemt ikke klar. Det handler mere om det, der foregår inde bag facaden. Sådan de følelsesmæssige betingelser, hvorfor man er superhelt, og andre mærkelige små skæve historier pakket ind i en klassisk superhelte-indpakning. Astro City er Kurt Busieks absolut mesterværk. Altså, det er sådan en hyldest til superhelte-genren. Man skal ikke læse Astro City, hvis man ikke har læst masser af superhelte. Det er sandt. Men hvis man har læst masser af superhelte, så forstår man sådan alle de egoer, som serien hele tiden sender ud. Og jeg har slet ikke læst Astro City, siden den begyndte igen nu her på Vertigo. Okay. Og jeg har hørt så meget godt om den. Jamen, det er fantastisk, altså. Nu er det sommer, nu skal jeg nå have indhentet mit Astro City. Der er kommet siden midten af 90'erne. Ja. Og der er aldrig kommet et nummer, jeg synes, der var dårligt. Heller ikke The Dark Ages? Der er nogen, der er bedre end andre. Ja. Men det har aldrig været decideret, hvad fanden tænkte han på? Det var da jo underligt, og så videre. Aldrig dårligt. Det er super, super, super top kvalitet. Jamen, og på et tidspunkt kom den heller ikke særlig tit, fordi Kurt Busiek lider af sådan nogle mellemørsbetændelsesagtige i hovedet. Og en gang imellem, så skrev han kun dem, når han var frisk. Mm-hmm. Han skrev de andre ting, når han også var bedøvet, hvad der nogle af hans blev lidt mopset over. Men han har altid holdt et meget, meget højt kvalitetsniveau. Og vi har snakket om Astro City før, man kan gå bag og høre vores podcast, hvor vi går i totalt i selvsvækorden. Jeg glæder mig i hvert fald til at hælde lidt ind på den serie. Jeg har heller aldrig læst et dårligt nummer af Astro City. Nej, det kommer du heller aldrig nogensinde til. Hver eneste nummer er cover af Alex Ross. Nej, der er også kommet gæstetegnere på, nemlig. Det er det, der er fedt. Det er derfor, de kan holde schedule. Der er kommet andre tegnere på. Det lykkedes dem, siden de startede for Vertigo, at samtlige numre er kommet til tiden, men der er noget af mirakel, fordi der er gæstetegnere ind imellem. Nå, for det har ellers været samme tegner. Nej, men det er, der er kommet 3-4 andre gæstetegnere på. Det er udmærket, okay. Fordi han planlægger det nemlig. Ja. Så andre typer historier med andre tegnere. Nu skal du ikke være så reaktionær og konservativ som mange andre fans, vel? Den mindste forandring, og de farer til Twitter og skaber sig som idioter. Du farer ikke til Twitter, men skulle det komme fra dig? altså Twitter-idioter og deres, tingene er ikke som det er, jeg får et nervesammenbrud. Ja. Det er altså ikke til at holde ud, men jeg skulle næsten tro, at nogle af dem aldrig havde læst et hæfte før. Nå, det er også lige meget. Videre programmet. Ja. Hvad vil du mere anbefale? Hvad vil du læse her til sommer? Black Widow. Det er godt. En ultimativ actionserie simpelthen. Det er Mark Waid og Sam Neill, og det er holdet bag Daredevil. Ja, og der er simpelthen så meget knald på. Det er der virkelig. Altså, Chris Samney, han er... Og det første nummer er for eksempel en lang actionsekvens, og det er Romanoff, der virkelig sparker røv simpelthen. Altså, når man ser det, så kan man jo kun håbe, at der kommer en solofilm med Black Widow. Jeg har intet mod at se Scarlett Johansson sparke røv i 2 timer i træk, simpelthen. Nå. Yes.
Det er en god anbefaling, og jamen altså, deres Daredevil run var jo også... og det er sjovt at se, hvordan Black Widow er blevet genopfundet mange gange i løbet af Marvel-universets historie. Ja. Og nu er det en genopfinding af en genopdagning, en fornyelse. Det næste, jeg vil hive frem, det er faktisk noget, jeg sidder og læste i går, men der er heldigvis mange flere numre at tage af. Det er noget, vi aldrig har snakket om. Jeg ved ikke, om du nogensinde har læst. Det er den kvikke kanin for det feudale Japan. Yes, Yosaki Yojimbo. Det er en fantastisk serie. Har du læst? Nej, jeg har læst i tid. Jeg har ikke læst i mange år, men jeg har tænkt mig på et tidspunkt at erhverve alle de der komplette samlinger. Den er nemlig samlet i de her 500-600 sider for et par 100 kroner. Og det er vildt valuta for pengene. Og det er det virkelig. Han er en af de mest stabile tegneselskaber, der findes overhovedet. Og det lyder fuldstændig underligt. Det er en funny animal, der foregår i det feudale Japan. Men den er ganske fantastisk. Jamen, Yosaki Yojimbo er en af de der serier, der kom der i midten af 80'erne. Det der sort-hvide boom, hvor der var, hvor efter Turtles, så skulle alle være dyr, ikke? Men den er bare blevet ved og ved. Og den er udkommet på et hav af forskellige forlag. Det her er Image-serien. Jeg tror endda, han er før skildpadderne. Er han ikke? Jo, jeg tror, han er før eller samtidig med skildpadderne. Han er præ-skildpadde. Men den kom i hele det boom der, ikke? Ja, der var jo også et funny animal boom lang tid før skildpadderne, hvor det pludselig alt skulle være funny animal. Ting som Michael Golden, men det er helt tilbage til bladet, som der hed Quark, hvor Frank Brunner også lavede ting og så videre. Der har The Dog dukket op. Ja, fra Critters, tror jeg, det hedder oprindeligt. Så. Men det er herligt. Altså, og hvordan beskriver man det bedst? Jeg tror, jeg læste en beskrivelse af den, som hed Akira Kurosawa møder Karl Barks. Ja, det er meget præcis sagt. Yes. Som sagt, jeg plejer at kalde den en kvikkekniv for det feudale Japan. Og det ser utroligt simpelt ud, men det er faktisk... Der er forskel på at være enkelt og være simpel. Præcis. Han kan virkelig det er ikke simpelt, det er enkelt. Og enkelt er noget af det sværeste på den jord. Og nu bliver folk forvirret. Nu skal de putte hovedet på skrå. Yosaki Yojimbo. Ja. Det glæder mig til at komme rigtig i gang med. Så er der nok den sejeste Marvel-serie for øjeblikket. Yes, Morten, det er godt valgt. Og det er kun på grund af forfatteren. Det er The Vision. The Vision, der har skabt sig nogle androidebørn og en androidekone og flyttet ud i forstederne. Nu vil han være en rigtig amerikansk familie. Og det går totalt kage. Og der kommer 12 numre i det hele. Og der er kommet 7 numre forløbet. Og det er tegner til at blive en tragedie af shakespearske proportioner, simpelthen. Altså, jeg glæder mig enormt meget til den er færdig. Og det er også den forfatter, der så går over og skal være Batman-forfatter, hvad der giver mig store forhåbninger til Batman-figuren. Det kan varmt anbefales. Virkelig en mærkelig serie. En meget mærkelig serie. En virkelig mærkelig serie. Men det er også det, jeg godt kan lide ved Marvel, det er, at de ikke bare kopierer filmsucceserne. De har faktisk prøvet at lave det modsatte af, hvad der er på filmen. Ja. Så hvis folk, der har siddet og set Captain America Civil War, går ned i bladbutik i dag og tager det nye nummer af Captain America og det nye nummer af Vision, så bliver de meget forvirrede. Fordi jeg har læst... det er jo ikke dem, der er i filmene. Nej, jeg har kun læst først 2 numre. Og tænkt, den skal jeg have, når den bliver samlet. Ja, simpelthen. Det går, jeg ikke kan finde det, fordi... Jeg tror, når den kommer... De 12 numre kommer samlet, så tror jeg, det bliver en af de bestseller, jeg vil komme til at sælge i overvis, simpelthen. Jamen, det tror jeg. Hvis du skulle sammenligne den med noget, fra hvilket som helst... Jamen, jeg kan ikke sammenligne det med noget, synes jeg, fordi det er sgu... Jeg kan sammenligne det med en meget ordentlig serie, der kom for mange år siden, der hed Unstable Molecules, der handlede også om Fantastic Four i forstederne, før de fik deres kræfter. Og det er sådan det er et miljø, som superhelte sjældent bevæger sig ud i forstandsmiljøet, i villabyerne, i patienthusområderne. Ikke? Ja. Men i gang med dem, så er den fuldstændig ultranormalitet, småborgerligheden, kedsomheden, ligegyldigheden, blandt sammen superheltefigurer, det kan give nogle meget mærkelige historier. Det er fedt. Og The Vision er ganske fantastisk. Men det kræver altså også sin tegner og forfatter. Og det har han så fået. Ja, det må man sige. Min tur? Yep. Jeg har den her med. Det er Lazarus af Greg Rucka. Og det er ikke kun på grund af Lazarus her, men for ligesom at repræsentere Greg Rucka. Jeg har
altid holdt meget Greg Rucka. Han har skrevet en masse. Han har skrevet Gotham Central, han har skrevet Wonder Woman, og han vender tilbage og skal til at skrive Wonder Woman igen. Hos DC, og det glæder jeg mig rigtig meget til. Og Stumptown, en masse god noir. Det her er Lazarus, som er sådan feudal fremtidsscenarie. Jeg må indrømme, jeg læste første album og var ok, men jeg var da ikke overbegejstret. Det må jeg ærligt indrømme. Det er en af de der serier, hvor man lige skal læse et par hæfter, før man kommer helt ind i den. Universet hænger enormt godt sammen. Hovedpersonen er super, super sej. Der er bare enormt fed stemning i den. Altså, Michael Lark er en fantastisk tegner. Præcis. Michael Lark var det næste, vel han til, som han også var på Gotham Central. Skidegod serie, skidegod forfatter, skidegod lille science fiction serie. Ja, men som sagt, jeg er noget træt af feudale fremtider. Prøv at give den en chance til, og hvis du ikke det, så er det bare for at nævne Greg Rucka i det hele taget. Han vender tilbage. Nogle gange, der har lidt for meget af en ting, det skal jo ikke gå ud over andre, som der skal møde den for første gang. Nej. Jeg glæder mig i hvert fald til den, og jeg glæder mig til hans Wonder Woman. Selvom jeg er lidt bange for, at hans DC-arbejde går ud over alle de her fantastiske serier, der kører i øjeblikket. Han er jo gang i mange. Hvad har du der? Men sådan er det, når man bliver populær og går over og laver noget selv, ligesom Brubaker. Brubaker. Og Brubaker har jo sammen med Sean Phillips lavet tegneserier i 10 år nu. Og de har lavet Criminal og Fade Out og Fatal for blandet. Og så er de anledning af deres 10-års jubilæum. Har de lavet sådan en lille historie, der foregår i 70'erne. Med en søn, der rækker rundt med sin kriminelle far. Og hvordan sønnen prøver at overleve sådan rent psykisk. Ved at læse nogle af de sort-hvide hæfter, der kom dengang. Hvor de begynder at udgive sort-hvide hæfter med uden comics code. Så de var sådan lidt mere mærkelige og vågede og spændte og mærkelige. Og så har han lavet et specielt udgave af hæftet, der er lavet ligesom en af de gamle sort-hvide hæfter. Prøv at se bagsiden. Der er den samme reklame, der var bag på alle Marvel, og med kaffeplet på. Det er der trykt på simpelthen. Det er ganske perfekt. Ej, det er herligt. Og det er en vidunderlig lille historie. Det er sådan et karakterstory, kan man sige. Det er virkelig herligt, og forsiden er sådan helt forsiden er fuldstændig lavet som... den findes også i en normal udgave, i et lille format. Men den bliver også udgivet sådan en speciel udgave, hvor den ligner en kopi af det blad, som helten sidder og læser ind i. Det er sådan en meta-udgave, kan man sige. Men altså, alt hvad Brubaker og Phillips laver sammen, det er nok det bedste team, der arbejder. Ja, og de har lavet Criminal mange år, og så laver de lige nu den serie, der hedder Fatal. Ja, Fatal er færdig, og Fade Out er også færdig. Fade Out var den, jeg og de vil starte på en ny en her til efteråret, som jeg glæder mig meget til. Og det er... Ja, det er godt. Super kvalitet. Det er godt, og vi har snakket om den lige for nylig, fordi det var også det hold, der var på Captain America. Ja, nej, nu er ikke Sean Phillips. Nej, det var ikke Sean Phillips. Men det var Brubaker, som der er manden, der er ambulance i baggrunden. Det er Brubaker, der er manden bag Winter Soldier og relanceringen af Captain America, og faktisk meget af det energi, der har drevet mange af de film, som du nok har set mere end en gang. Mm-hmm. Jeg er lidt i science fiction hjørnet, og de spøjse superhelte. Det begynder at ligne et tema, ikke? De er sådan lidt spøjse anderledes udgivelser. Jamen selvfølgelig. Jeg har Silver Surfer med. Og det er jo Dr. Who møder Marvel. Ja, det er det virkelig. Det er Dan Slott, og det er tegnet af Michael Allred. Ja, og Michael Allred er en tegner for mig, den elsker eller hader. Fortæl, mens jeg viser lidt frem for kameraet. Og han er jo, det er jo det, man kalder den navaistiske stil, kan man sige, og der er mange. Jamen, han kan jo ikke tegne, det ligner jo kraften børnetegninger, hvad fanden er meningen? Jeg vil have Silver Surfer, der skal ligne sig selv, eller så synes man bare, det er ultra cool. Så det er sådan en meget enten eller tegneserie. Og jeg er virkelig på ultra cool formen. Jamen altså, den er så under, og så har Dan Slott, som der er en meget sjov forfatter, som der ikke altid... Han skriver til et lidt yngre publikum, især når han skriver Spider-Man, hvad jeg enormt godt kan lide, fordi de skal sgu også have en chance for at komme med i stedet, for det er død og ødelæggelse af alt sammen. Men hans Silver Surfer, der kan han jo ikke beskjule, han er gigantisk Dr. Who-fan. Så Dr. Silver Surfer har også fået sig en companion med prikket kjoler og det hele, og det er ganske vidunderligt simpelthen. Det er virkelig tæt på at være en Dr. Who-tegneserie, men stadig Silver Surfer og alle de store Marvel-figurer. Jamen så også, han laver nogle fuldstændig skæve, altså det
Det er faktisk Doctor Who, det er det altså. Men han møder mærkelige, underlige, skæve planeter og underlige væsener, og det kan skifte fra det ene til det andet. Og det er ikke en TARDIS, det er surferboard, men så er der ikke en stor forskel, det er der altså ikke. Men der er nogle virkelig fantasifulde ting. Der er et hæfte, som var sådan en Möbius-stribe, hvor hvis du simpelthen lagde alle siden ud efter hinanden, så vil du få sådan en Möbius-loop. Simpelthen, fordi Möbius-stribe er jo i et stykke papir, hvor du vrider det 70 grader i forhold til det andet, og limer det sammen igen. Og plus Möbius har jo også lavet Silver Surfer, det kan være, der var en lille reference. Ja, det er jo faktisk meget sjovt, fordi at Möbius, der desværre døde her i 2008, 9 stykker, så vidt jeg husker. I mine øjne var han en af de største tegnetalenter, der nogensinde eksisterede på den jord, men han var også en meget indrådig herre, og det er med store tegnetalenter, at de sjældent arbejder godt sammen med store forfattertalenter, fordi så clash of egos og alt muligt. Og Möbius har sgu altid, jeg ved godt, det lyder ordentligt på mig, men jeg altid synes, at han fik nogle masse middelmåde i historie, hvor han kun galt om at lave flotte tegninger. Men i de 2 underlige små hæfter, han lavede for Marvel, der blev en samlet Silver Surfer-historie, det fungerer altså skide godt, fordi der kommer alligevel noget historisk struktur ind og sådan noget, og så er han altså endnu bedre. Så en af mine favoritmøbius-ting, det er faktisk de der 2 små snollede. Fordi grunden til, at jeg ville tegne den oprindeligt, det var fordi, jeg synes, det var så sjovt at få noget, der var trykt på rigtig dårligt papir. Skrevet af Stan Lee. Ja, Stan Lee. Sådan, nu slopper jeg den totalt. Og i mine øjne er det noget af det bedre Möbius, der er lavet selvfølgelig. Men det er måske også, fordi han tegner Silver Surfer. Så altså, Möbius er ved siden af Robert Crumb og Carl Barks nogle af de største tegntalenter nogensinde, simpelthen. Og Kirby selvfølgelig. Nå, der er den største af det. Jeg var lige ved at glemme Kirby. Ja. Nå, men der er lidt at se frem til. Og det er selvfølgelig bare en dråbe i havet. Eller har vi glemt en? Nej, det har vi ikke. Nej, det var 5 hver, ikke? Så der er masser at læse i sommerferien. Og læse løs. Og så kan man også læse bøger og aviser ved siden af. Ja. Og se en masse dårlige film. Ja. Og godt tv. God sommer. Hej hej.